venner og samarbejder. Altså, der skal jo sindssygt meget til for at få for sådan et projekt her op af jorden. Og selv hvis man bliver i jorden, skal der også vildt meget til. Det kræver først og fremmest en visionær og handlekraftig bygherre, og det må man sige, det har vi fået i form af Varde Kommune, borgmester og bystyre, som fra starten ligesom havde kæmpe initiativ til, at det skulle ske. Og jeg møder Claus Kjeld Jensen, den gode museumsdirektør, for 6 år siden, tror jeg nærmest nøjagtigt, og inviterer mig over til en gåtur her i Kilderne. Og det er jo altså et naturfredet landskab ved siden af et historisk minde, sådan så i virkeligheden et sted, hvor man overhovedet ikke må bygge. Og det bliver alligevel til en lang samtale om den her idé om at samle 3 gallerier her med i Klitterne. Og vi kommer ret hurtigt frem til den her idé om at udtænke et museum som bunkerens absolute modsætning, hvor bunkeren er tung og indelukket og afvisende, så tænker vi på at lave et åbent og imødekommende og inviterende mødested. Altså i virkeligheden bare ved at lade 4 af de stier, der alligevel bevæger sig rundt i Klitterne, mødes, lade dem skære sig ind i landskabet, og det åbner op for ligesom at trække lys og luft ind i museet. Og der er jo ligesom de her meget få materialer ude i det her landskab. Der er en masse sand, der er noget marhalm, og så er der lidt beton og lidt rusten jern fra 2. verdenskrig. Og det er i virkeligheden de materialer, som vi har forsøgt ligesom at sætte sammen på en ny måde for at skabe det her nye kulturelle mødested i Varde. Og det går så hverken værre eller bedre, eller vi tegner nogle skitser sammen. Det går overraskende enkelt i starten. Og så fremlægger vi projektet i 2012 til de fremmødte gæster og tilhører. Og det gik sådan ret godt, og bagefter så siger Claus notorisk, at siger, at det her det er en fantastisk start. Nu mangler vi bare 2 ting. Vi mangler at få lov til at bygge i et naturfredet område, og så mangler vi alle pengene. Så det er jo altså et godt sted at starte. Så har man ligesom 2 ting på listen. Men penge, de kom så i form af A.P. Møllerfonden. Rigtig godt møde med Henrik og Benilde fra A.P. Møllerfonden. Da vi så endelig havde penge på byggekontoen, så kunne vi så gå i gang i 2014. Og så tror jeg, altså en af de mest dramatiske oplevelser, jeg har fra en byggeplads, det er, at et par måneder senere, så finder vi en ikke eksploderet granat, mens vi står og graver ud. Og den nåede faktisk at komme med gravkonen op på ladvognen, før at den ligesom blev tippet ud, og så lige pludselig er der den her bombe, som ikke eksploderede. Og den blev så detoneret under kontrolleret omstændigheder, man kunne mærke det helt i Esbjerg. Så altså, det har ikke været uden en vis form for risiko at gå i gang med det projekt. Men jeg tror, det er sådan den bedste måde at beskrive, hvad der måske er unikt ved det her sted som byggeri. Det er at takke nogle af de mennesker, der har været med til at få det til at lade sig gøre. Altså blandt andet ingeniørerne Fuglind og Tjønger Meier, som har lavet de her ret unikke konstruktioner, altså som det allerede er blevet bemærket. Men altså, hvis I lige, altså det plejer at være, at taget er båret af søjler. Men I kan mærke, at der er simpelthen ikke nogen søjler. Betonen den udkraver, og det er ikke en fejl, det er fordi, at ingeniørerne virkelig har regnet meget tæt på deres lommeregner, sådan så at alle kræfterne går ind i klikken, i stedet for at falde ned til jorden, som den normalt gør.